Sissel, hvad laver du? Bananasplit. Er de gode? Ja. Hvorfor er det mig, der laver dem? Det er fint, det er fint, det er fint. Nå, okay, nå, nå, undskyld, jeg blander mig. Hvem, vi skal lige filme blandt bananasplitter? Sissel. Drik, Sissel! Hvem er den til? Sæl den til en eller anden. Hvad siger du? Han har fået bananas med bananer. Ja. Han er perfekt, Sissel. En gas. Vi skal have en dom. Have dom lige om lidt. Hvordan er den, Adam? Den smager godt. Smager den godt? Vil du kalde den perfekt? Vil du kalde den fabelagtig? Okay. Fabelagtig. Giv den gas i bananamejstret.